at de grønne områder her ser ordentligt ud, at de trives. Han slider og slæber. Han er faktisk den stærkeste mand her i bebyggelsen. Kan I se det? Han er simpelthen bare, han kan løfte to heste for eksempel. Det kan han. En hånd. Med en hånd. Den er meget bedre end Pippi. Vi tager et billede af dig i action.